Vi kom i kontakt med Chris efter, et par år efter, vi så ham første gang. Og han skrev til os, om ikke, hvis vi nogensinde kunne bruge en Elan Piper, den der irske sækkepipe, så skulle vi bare sige til, så sagde vi til. Og i oktober sidste år, der lavede vi en lille turné rundt i Danmark, og det var simpelthen en fornøjelse. Og så blev vi enige om med det samme, at næste oktober, så gør vi det samme igen. Så laver vi sådan en lille turné. Da vi så nåede til november, der sagde vi, det kan vi sgu ikke vente på. Der er alt for lang tid til. Så sagde vi, Chris, vi skal til Strib Festival, vil du med? Og det ville han godt. Og I think, Chris, you're gonna say a few things, or... Yes, this is a set of Irish Elan pipes. It's not to be confused with the Scottish pipes, which are a little bit louder than these. Yeah, it has three drones and three regulators, and I'll be showing the full sound of them here in the set. So, the first tune I'm going to play is called Slieve na Mann, and that is Irish Gaelic for Woman of the Mountain. And the second tune is a reel called The Clumsy Lover. So I hope you enjoy.
Og så vi spillet bag sammen. Vi sad der i 13 år, men vi har kendt den væsentligt længere end det. Det er lidt over 27 år siden, jeg så Italien første gang. Jeg var da ked af den lejlighed. Det er over nu. Og vi begyndte at spille sammen, og på et tidspunkt her, der kom vores bror Lukas i en alder, og han synes, det var okay at være med. Og det synes vi også, det var. Og Lukas han er også op som et ret uskyldigt barn, en uskyldig drengebarn. Og han voksede op efter sådan en, ligesom måske var andre drenge, som kom om, der skulle være elgitarrist eller trommeslager i en rockband. Så vi skete med sig, at han blev violinspiller i Aarhus Dark, og det er også okay. Lukas er sådan hurtigere at synge, faktisk også svært at få Lukas til at holde op med at synge. Og så skete det på et tidspunkt, at de her, der har været i teenage-alderen engang, har muligvis oplevet det halvdelen af cirka. Der kan ske det, at hvad kan man sige, kroppen den overhaler stemmebåndet fysiologisk. Og sådan er det, og det giver ikke god mening at gå hen til en ung mand, der snakker sådan som Scooby-Doo, og sige, du snakker som Scooby-Doo. Det går ikke ind. Og nu har vi ikke indset det, så der var faktisk lidt sådan, at vi havde nogle koncerter, i øvrigt koncert, over på café-scenen for 8-9 år siden, hvor vi simpelthen var nødt til at tage ledningen ud af Lukas' mikrofon. Det stoppede imidlertid ikke Lukas særlig meget, og han gik i flere måneder rundt, men jeg tror, han var særlig udvalgt til at synge i vores trådløse mikrofon. Nu har vi pludselig lov med det, hvor jeg satte ledningen igen, og vi skal have til at synge en rigtig fin sang. En sang, der hedder Horses in Power. Og den fortæller om det her med at have arbejdet med heste. Det gjorde man en gang. Og i den sang er det en bonde, der fortæller om. Og det er jo nærmest ikke det. Det er jo venskab i virkeligheden, man skal bygge op på de her store trækheste, for at det kan lykkes, at de vil være med til at få seltøj på, og spille efter en blå, og så være ud af i overvis. Det er jo helt fantastisk, at det kunne lade sig gøre. Og på et eller andet tidspunkt i hans liv, hvor nu vi skal synge om, der kom der ud på marken og larmede og kørte på diesel. Og det hulede ham slet ikke. Og der var og jeg jo ikke en lille sang om det her spidt mellem, at der har været nogle gamle knakke, der har sagt det der nymonstret, det vil vi ikke. Vi vil ikke bare sætte til at dreje på en øje, det er forældt. Og så har der siddet nogle i trakterne og siger, hvad er det for nogle tosser, der holder fast i traditionerne. Og det er svært at sige, hvad der er bedst. Men det her er den her sang i virkeligheden om. Skal du sige det, du kan også, eller? Kan du lige gøre det, jeg skal stemme? Jo, jeg ved ikke, om jeg tør. Jeg ved ikke, om det kan fornemmes lidt derude på skærmen, men jeg har i hvert fald erfaret gennem hele mit liv i den her søskendeflok, men i særdeleshed, da jeg blev spurgt, om jeg var med i det her band, eller blev bedt om, at det skulle jeg være. Og det er, at der bare, det er, at det simpelthen danner sig en form for helt naturlig hierarki i sådan en søskendeflok. Der er garanteret nogen herinde, der er i samme position som jeg har, hvor man ikke er den. Man er ikke den ældste trohavning, og man er ikke den yngste ham, der bliver det forkert. Man er sådan helt imellem, og man har ikke altid så meget at få sagt. Og så var det også, da jeg så blev spurgt om, at jeg ville være med i det her orkester, det bliver selvfølgelig sin lillebror, så tror jeg ikke, at man undgås, at man ser op til sin storebror og sin storebror. Så jeg er lidt langt efter dem, der ligesom tog afsted hver eneste weekend ud og spille musik. Det ville jeg jo virkelig gerne være en del af. Så de sagde til mig, at jeg skulle spille violin. Og det gjorde jeg så. Og så, da jeg så havde været med i nogle år, så blev jeg også med, at nu skulle jeg også til at synge, hvis jeg ville have lønfornøjelse i hvert fald. Så det var jeg også i gang med. Og der fik jeg jo selvfølgelig også at vide, hvad for nogle sange jeg skulle synge. Jeg fik stukket en sangtekst i hånden, og fik at vide, at den skulle jeg have øvet til næste lørdag, og så... Og så skulle vi spille den. Jeg tror, at den skulle have troet, at vi fik. Men i hvert fald, så den her sang. Den her sang, som jeg så har fået lov til at synge her i aften, den har jeg fået lov til at synge, fordi det er min første sang, som jeg selv har valgt. Ja, det betyder, at jeg har valgt den her forårs, så det betyder, at jeg ikke har valgt. Thrushes bring
for thy sight, for sight, I seldom see now. Now man in the field with horses and plough. To stride a straight furrow with horses and plough. Invoking a blessing, I started my day. Baba Yeron Abo is what I did say. Oh, I know how, none strike a straight furrow with horses and plough. Then all about the headland, everyone's in the wild. I rested my horses, oh, steaming with toil. With the sleeve of my shirt, I sweat the sweat of my brow. And as I guess at the work of my horses and plough. Oh, whistling and lilting, the bear of a song, of tractors, pollution and all have crippled their couple, and sad 'twas their fall. Oh, then far away, O Peck, we richly endower for getting the value of horses and I hope he'll allow eternal employment with horses and mange tak skal jeg.
Vi spillede i går i Holsted. Er nogen, der ved, hvor Holsted ligger henne? Det er den by, vi er fra. Der lavede vi en koncert op i kirken, og det gik faktisk ret godt, da vi spillede. Vi var pænt gode. Vi havde svært ved sådan at komme ned igen i pausen. Især Jakob, han har ikke prøvet det så tit. Han var ellevild. Han kom til at købe en af vores egen CD'er. Dem vil vi i virkeligheden hellere sælge til jer, så det er da lidt bedre fortjeneste i. Vi skal spille et par irske reels på fløjte her, som Chris og jeg vil binde an med. Det er sådan lidt krævende for os, fordi at der er kun mulighed for, at vi kan trække vejret tre gange i løbet af sangen. Men det var et problem i går, fordi Chris han kom til at trække vejret to gange lige i starten, så han var... Det er jo lige ved at gå helt galt. Den første melodi, den hedder Peter Street, og den anden hedder The Drunken Acrobat.